hedder Patricia, og jeg læser til dagligt forvaltning på Roskilde Universitet. Og så er jeg også student og studievejleder. Jeg hedder Natalie, og jeg læser humanistisk bacheloruddannelse på RUC. Og i dag der er vi i Bella Centeret på uddannelsesmesse. Jeg hedder Daniel, og jeg er 21 år. Jeg har afsluttet HF i sommer, så jeg har taget herind frivilligt i dag, fordi at jeg er i kæmpe tvivl om, hvad jeg skal vælge som studie, men jeg ved bare, at det skal være noget videregående og helst noget universitet. Jeg hedder Louise, jeg er 18 år gammel, og jeg går på Frederiksberg Gymnasium, og jeg har været på den her uddannelsesmesse i dag her på RUC, og jeg har fået rigtig meget ud af det. Jeg har blandt andet fundet ud af, at jeg gerne vil studere. Jeg skal lige have et sabbatår først, men så vil jeg gerne studere her. Og jeg tror gerne, jeg vil læse noget samfundsvidenskab eller noget humaniora. Det, vi bliver spurgt mest ind til, det er, hvad man egentlig bliver med den her uddannelse. Og det er mest baseret på, at man jo fra RUC ikke får en label på sin uddannelse. Man bliver ikke læge, man bliver ikke sygeplejerske. Så vi skal være rigtig skarpe på at sælge os selv på noget andet end en titel. Nu læser jeg ligesom selv psykologi, så der er rigtig mange, der spørger, kan man så blive psykolog? Og jeg siger, nej, det kan man ikke, men man kan blive alt muligt andet. Og man kan selv være med til at definere, hvad det faktisk er, man kan, når man er færdig. Jeg hedder Andreas, og jeg er 18 år gammel. Og det, jeg har fået ud af det, jeg har fået sådan lidt mere indsigt i, hvad for en introkursen, hvordan det er, og hvad man ligesom oplever der, og hvad forskellen er fra det kommercielle niveau til niveauet på Roskilde der. Jeg hedder Sif, og jeg går på Falkonergårdens Gymnasium. Jeg er kommet ud i dag med en forventning om at få hørt mere om RUC. I har været ude på min skole, og der fik jeg ligesom et indtryk af, at RUC var et sted, jeg gerne ville læse. Men jeg var lidt i tvivl om, hvordan jeg kunne kombinere fagene. Det fik jeg så afklaret i dag, at jeg kunne godt kombinere journalistik og internationale studier. Så man kan sige, at jeg fik afklaret det, jeg gerne ville, og er blevet bekræftet i, at RUC er et sted, jeg godt kunne tænke mig at læse. Okay, vi ses måske på Roskilde Universitet. Og vi ses på RUC. Jeg regner i hvert fald med, at vi ses på RUC til efteråret. Vi ses på RUC.